December måned. Det er brune kartofler, og det er konfekt, og det er risalamande med kirsebærsovs. Generelt er det rigtig, rigtig mange søde ting, vi ser igennem her den næste måneds tid. Så derfor har vi også valgt at lave en rød tråd i jeres abonnementskasse. Så december handler selvfølgelig om sukker. Og sukker og vin, det hænger sammen på rigtig, rigtig mange måder, eftersom om sukker og alkohol, det er to sider af samme sag. Så derfor kommer vi til at snakke på begynderniveau om det her med, at man godt nogle gange kan sidde og dufte til en vin og tro, at vinen er sød, selvom den egentlig er knastør. Og det er simpelthen fordi, at vores hjerne den snyder os til at stole mere på vores næse, end den stoler på munden. Da vi har flere millioner sanser i næsen, men kun har 3-5.000 smagsløg i munden. Så det kommer vi til at uddybe meget mere på begynderniveau, og på øget niveau går vi selvfølgelig mere i dybden med det her. Det bliver lidt mere nørdet og lidt mere teknisk anlagt. De tre vine, I skal smage i denne måned, det er en argentiner fra Mendoza, 100% Malbec fra en producent, der hedder Renacer, som har fået varme, og altså sukkerniveauet er lidt højere, så man har den her lidt sødlige smag, kommer til at passe rigtig godt til julemaden. Nummer to, det er et spansk hus, der hedder Sirs. Det her, det er Petit Sirs. Det samme, vi har masser af varme her. Godt med saft og kraft, men sådan en dejlig saftighed, som også passer rigtig godt til julemaden. Og sidst, men ikke mindst, så er der en hvidvin i jeres kasse, som beviser det her med, at hjernen godt kan blive snydt. Det er nemlig Morillon Blanc fra Jeff Carrel, som er en Chardonnay fra Frankrig, som er lavet på druer, der har haft det her edle rådenskab. Så sukkerniveauet har været rigtig højt i druerne, men man har så gæret den fuldstændig tør. Det vil sige, at der er høj alkohol, der er 14% i den her, og når man dufter til vinen, så tænker man faktisk, at den er sød, for den har de her tropiske frugter og sådan noget, men den er knashamrende tør. Alt det her, det forklarer vi meget mere om i december måneds emne, så hvis ikke I allerede har gjort det, så tilmeld jer, og så glæder vi os til at lære meget mere om vinens forunderlige verden.